Det er lige for toppen, altså. Det er motion pictures. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg har fået morgenmad, jeg har fået børstet tænder, jeg har fået barberet mig, jeg er dejlig lækker på kinden. Nej, det er så åbenbart ikke lige der. Hvorfor ikke lige der? Det ved jeg ikke. Jeg har altså haft skraberne henover. Først er tænder med maskinen, hele vejen rundt, og det er faktisk hele vejen rundt, på den her lige den sektion her. Og så med skraber, for at få en dejlig glat nummes, eller i ansigtet åbenbart. Ja, det er bare sådan noget, der altid sker, at folk lige kommer hen og bobber en nummes i ansigtet. Jeg vil have sagt barnerumpe. Det gik så ikke så godt. Jeg kører min datter til Hobro, klokken den er 57. Vi er ikke bagefter endnu, men det bliver vi nok snart, hvis jeg bliver med at stå her og knæver. Så jeg får lige stoppet ting og sagde i lommen, jakke, tøj på, hund i bur, og så er jeg den der skrædder. Jeg når det ikke inden falden egentlig gør, altså ikke? Jo, det gjorde jeg faktisk. Yeah! En dygtig pige, og så der. Den anden dygtige pige, den snakker vi om. Ulækkert og sådan noget, men stadigvæk. Du kan se, når det er en falsk røv. Du kan også se det, når det er falske bryster. Så ligner sådan en plastikpose, der ligger og vrider på brysterne indenunder. Det er sexet en forfærdelig godt ud, synes jeg ikke. Jeg vil have naturlige store patter, du kan klaske rundt i ansigtet på folk. Du er syg botten, far. Yes, sir! Bomber. Det er bomber. Det er første tur, bare handlede om bomber. Jeg lover dig for den her. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Hvad laver du? Var du ved at trække kanten af, eller var du ved at ødelægge noget, eller hvad sker der? Nå, det var bare din mobiltelefon. Se, hvis du havde lukket døren, ikke? Så kunne du komme... Bare og bare... Nej, men det er fordi, den lå i benene på mig. Når den lå i benene på dig? Hvad er der galt med dine ben? Det er en god dag, skal jeg. Ja, det er en god. Dejlig. Elsker dig. Ja, det er godt. Boom, boom. Er det boom, boom, boom? Vi ses. Jeg elsker dig, og have en dejlig dag. Jeg kan lige børste tænder igen, når du... Okay, jeg børste lige tænder igen, når jeg kommer hjem. Jeg skal lige have den her frem, og så skal jeg lige have den her frem. Og så skal jeg lige have den her frem. Sådan, så gik hun. Jeg skal nok lade være med at filme din bom-bom. Det skal være dagens emne, bom-bom. Nu er vi lige til barnet. Og det passer lige igen her. Den er så god til at parkere ordentligt, eller så er jeg bare for god til at parkere ordentligt, eller... Det er sgu... Jeg ved ikke lige, hvem hvad var og hvorfor. Men der er en af os, der gør noget rigtigt i hvert fald. Det er 100. Så er det hjem til Busse Lusse, inden selen begynder at bip. Og klokken er 16.06. Ej, Brian. Det er den ikke. Den er... 06.16. Og vi ses over i Busse Lusse. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, men I får det altså lige. Sådan der. Hey. Klokken er... Og det var 6.32, det vil sige så tidligere morgen. Jeg mangler 4 streger på mit vogn, på mit brændstof. Så jeg vil påstå, at jeg nok skal klare den her morgen alligevel. Men man bliver bare, hvis de nu sender en ud i noget, og, de så, og så bliver man bare sådan, man bliver sådan lidt irriteret ind i kroppen. Fordi sæt nu vis at. Og jeg hader bare det der sæt nu vis at. Åh, det var dejligt for ørerne egentlig. Og hovedet. Hvis vi snakker 1,5 grader, så føles faktisk lidt køligere. Det er normalt at være. Nej, Brian, hvis det var minus. Ja, jo, hvis det var minus, det tror jeg, det er det, jeg vil sige. Jeg er ikke en normal, fordi der er ikke noget, der hedder normal. Fordi kommer du et andet sted hen på kloden, så vil det være en anden 1,+. 1,5+. Og det måske være tør, eller mere fugtig, varmere, eller... Ja, det lyder underligt, men det er faktisk, fordi der er vandkoldt. Så bliver det... Så føles det langt koldere, end det egentlig er. Og hvis det så blæser, så er der en chill-faktor, som gør den endnu koldere, end der egentlig er. Så når du så hopper ind i bilen og tænker, hold op, der må være minus 373 grader. Kommer ind i bilen, så er det kun 15. Jamen, så er det bare fordi, den blæser helt vildt sindssygt udenfor. Nej, det var det ikke. Jeg troede, det var hos mekaniker, fordi jeg mødte ham her den anden dag et sted, hvor jeg ikke plejer at møde ham. Og han kører stadigvæk rundt i en Bordeaux-rød Fiat. Så jeg er lidt i... Jeg kigger ind i rigtig mange Bordeaux-røde Fiat'er lige i øjeblikket. Så hvis du er en Bordeaux-rød Fiat-ejer, der bor i Hobro-området, og der kommer sådan en busseluse-mand her som mig, og kigger ned i dit køretøj, så er det bare for at se, om det er min mekaniker, okay? Det er ikke fordi, jeg er ond eller sur eller galt på dig eller noget som helst. Der er intet personligt i det, okay? Fedt. Jeg er på vej ud efter første skolebarn. Hun skulle meget gerne med i dag. Nu har hun ikke været med hele sidste uge. Og så har jeg lige fået en opringning af Überfyrsten, ligesom jeg skulle til at starte den her optagelse, ligesom jeg trådte ind i bussen. Får jeg telefonisk opringning fra Überfyrsten, der siger, ja, telefonisk opringning. Hvordan vil det også ringes op, Brian? Ikke. Men pointen er, at det er Überfyrsten. Han ringer, og så siger Brian,
Du skal ikke have den bitte med der ude fra den der med den der. Okay. Så vi har allerede første afmelding. Og der har... måske skulle jeg lige slå den der fra. Så jeg kan se, om der er andre, der har meldt fra. Men der er en dreng mere, der har meldt fra på morgenturen, men vil gerne med hjem på eftermiddagsturen. Og det er noget med, at han er hjemme og besøger sin far. Faren han henter ham i fredags om eftermiddagen. Så det havde han ikke med hjem om eftermiddagen. Nu har han så ikke mere om morgenen, men mere om eftermiddagen. Så det giver god mening. Det giver god mening. Så det gør jeg bare. Så må vi hellere få noget varme ind i det her køretøj her. Jeg synes, vi have noget chili. Og oliefyret virker som sagt ikke, så det er ikke den vej, vi får varme ind. Jeg vil smutte over hen mit første skolebarn. Det var ved at være en uge siden, vi har set hende. Så vi skal lige høre, hvad hun har lavet i den uge, hvis hun gider fortælle det. Og hvis hun ikke gider fortælle det, så er det også okay. Så var det lige, at jeg troede, at jeg skulle noget det, ikke også? Men det skulle jeg så bare overhovedet ikke. Overhovedet ikke, som jeg overhovedet ikke. Jeg har lige sagt til børnene, nu stiger jeg på fortovet, så kan jeg nemlig fortsætte ud, prøve at se, om jeg kan komme helt ud og få tanket, og så tilbage igen til min pensionist. Men det nåede jeg så heller ikke. Fordi der kom lige en tur her kl. 8.06. Goddammit. Det har jeg jo ikke lige regnet med. Jeg har aldeles satset på, nu kan jeg komme op og få tanket. Så jeg ikke behøver så være de dyre dråbe, jeg hælder på. Men det kan godt være, at jeg kører lidt efter det. Og det er jo så sådan, det er. Fordi det andet, det ligger jo tæt på. Men så er det ikke så dyre dråber. Eller så er det lidt. Så er det lidt dyre dråber. Og så er spørgsmålet, om det godt kan betale sig at køre efter det. Og det er så det, jeg ikke rigtig ved. Men jeg synes bare, det er åndssvagt at hælde 40 liter brændstof på af de dyre dråber, hvis du kan komme over for tanke. Inden for fornuftighedens, rimelighedens grænse, afstands, et eller andet, halløj. Nå, han er så ikke så god til at holde til siden, som jeg er, når han kommer den anden vej. Det forstår jeg ikke. Det var ikke særlig sygt gjort. Slemme bussemand, kom nu ind på det der for daily bus. Jeg skal ud og hente en kunde, det er et sæde, og aner ikke, hvor den bor henne, så vi kørte direkte efter GPS'en. 6,9 km den vej. Det blev ikke direkte ud og holde i 40 minutter, og det blev heller ikke at komme over tanken. Så var noget bøllemis. Jeg hader lidt, når ting ikke går efter mit hoved. Jeg hader lidt, når ting ikke falder i hak med den plan, jeg har brygget. Men det gør det aldrig. Det føler jeg faktisk aldrig, det gør. Det er det, der går ind under mega trolls. Ultra trolls. Vi ses, når kunden er hentet, samlet op og sat af igen. Samlet op og sat af igen. Så jeg højst sandsynligt på vej til en pensionist. Jeg kom så ud og parkerede i hans gårdsplads alt for tidligt, fordi han var klar. Han stod bare og ventede på mig. Og det er så en af de ting, der er lidt ulempe ved at have en stor gårdsplads, så jeg ikke ved, hvor del man ellers skal parkere henne. Og hvis man parkerer uden for deres bopæl, så længe de kan se en, så kommer de snigende. Men det tog kun 9 minutter. Og jeg var 16 minutter foran, 5 minutter foran, sagde mit ur. Så nu har jeg fået afleveret ham og er på vej ud efter min pensionist, fordi nu har det jo så ligesom ødelagt hele den mulighed med de 45 minutter, cirka. Og få hentet brændstof derovre, hvor jeg gerne ville. Så det blev ikke til noget. Det bliver en ommer. Vi må prøve igen på mandag. Men det er bare fordi, lige nu, der registrerede jeg 4 streger manglende. Nu er vi nede på 5 streger manglende. Så nu er det altså ved at være 50 liter. Så ved jeg ikke, om det kan betale sig at køre derover. 50 liter sparet med en vis mængde øre. Kontraturen derover og tilbage igen. Det er så det, jeg ikke ved, om det kan betale sig. Og nu er det først i dag, jeg tænker, jeg tager chancen, fordi jeg er så langt nede, og fordi jeg ikke fik tanket i fredags og sådan noget. Og jeg tror ikke, den kan uhjælpeligt kunne nøde med gnifende knap, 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 knap. Den kan ikke holde til i morgen. Det kan den ikke. Den kan ikke holde til i morgen. Det nægter jeg simpelthen tro på. Og der har jeg ikke lyst til at bare køre til det. Og køre på håb, tanker og dampe og drømme. Dampe. Ja. Så jeg kører ud og så parkerer derude, og så henter jeg min pensionist. Vi ses, når jeg har sat pensionisten af. Så har jeg fået sat min pensionist af og er nu på vej over for at tanke. Og dengang vi sidst snakkede sammen, lige sidst klippet lige før det her. Ligesom jeg stod ved klippet, der gik den en streg ned. Så der er 4 streger tilbage i tanken. Jeg har det ikke godt med. Den er puls. Så jeg kører over og tanker. Og så på vejen hjem, så håber jeg lidt på, at jeg lige kunne få noget. Jeg tager lige og ser, om jeg ikke kan finde sådan et groft brød. For så vil jeg have toastet med dig. Det var meget aggressivt. Du har set den bil, der kommer der, ja. Okay, cool. Har du valgt lige at blinke og bremse? Det var da en mærkværdig adfærd. Du skulle have haft en lussing i ansigt. Hjem og redigere, hjem og fodre Kirsten, hjem og klappe hende på hovedet og sige, hun er slem buff. Og hjem og over tanke, og så hjem og gøre alt det andet. Det næste, vi ses ved, er højst sandsynligt mine skolebørn, der kl. 12. Motoren valgte lige selv at tage omdrejninger. Den plejer at ligge omkring 900, når den står i tomgang. Den lyder igen ikke rigtigt. Det lyder som om den klapper lidt i ventileren. Jeg har fået noget at spise. Jeg har fået redigeret. Jeg har fået luftet woofen 2 gange. Og jeg har fået set lidt på streamen fra i går.
Og der kan jeg så se, at lyden, den skal så op på dem over fra Discord. Der er sådan en fin ny travler, det der. Fin ny dæk, og det lige godt. Og det er sådan, ja, selvfølgelig skal du den vej, der er jo klar. Din bums, mand. Så kan jeg ikke komme forbi dig, fordi du kører hele vejen 45 til Nederland, eller hvad? Jeg er på vej op for at hente mine 12 børn, og det er bare lige det, jeg vil sige. Jeg er på vej og bevæger mig i den rigtige retning, så det er meget perfekt. Jeg ved ikke lige, hvor mange der er. Jeg går ud fra, at der er 2 piger i dag. Drengen, han skal først med tirsdag og onsdag. Bare så bred den møgspreder der, mand. Han var sød og være rigtig sød til at trække godt til siden. Det skal han have respekt for. Men vognen var bredere end selve traktoren, mand. Damn! 12 børn, her kommer jeg. Vi ses. Højst sandsynligt mellem 12 børn og pensionisten. Og hvis jeg er heldig, hvis jeg ikke tager helt fejl, så kan jeg vist lige nå hjem og redigere en halv times penge eller et eller andet i den stil. Det kommer nok muligvis til at være det, der sker. Jeg har været over. Jeg har afleveret mine skolebørn. Faktisk var der kun én i dag. For den anden var blevet syg og blev hentet af forældre. Så det er jo en træls ting at blive syg. Og den anden her, jeg havde med hjem, var på vej til at blive syg. Så det er noget rigtig gøv med et eller andet sted. Og så har jeg 10 minutter hjem cirka. Og så kan jeg lige nå at redigere en lille smule, tænker jeg. Og så er jeg taget på fart igen. Nej? Jo, men den kære forældre havde jo bare glemt at lige informere mig om, at der var blevet hentet. Det var så derfor, vi holdt deroppe og ventede. Og det var så lidt, det er ikke fordi, det er en træls ting. Det er ikke noget, der sker noget ved. Vi er jo mennesker, vi kan glemme alle sammen, og det er okay. Jeg er bare bekymret for, at barnet ikke kommer med. Og det er faktisk det, jeg er mest bekymret for. Fordi hvordan kommer han så hjem, og hvis forældrene så ikke er i stand til at køre, eller hvad ved jeg, hvis de skal et eller andet, eller har en bestemt tid, og de faktisk venter barnet hjemme, og måske sidder i køretøjet og venter på at skal direkte afsted. Ja, så mister de jo tid ved at. I ser, hvad jeg mener, og hvis I ikke gør det, så forstår I det ikke. Og det er også okay. Det skal der være plads til. Godt. Jeg kører hjem og redigerer, og så tager jeg afsted igen. Vi ses, og når jeg skal over hen med pensionist. Så huskede jeg endelig at få dem med mig. Det sidste sæt frit nye briller af sikkerhedsbriller fra Bolle. Og det er ikke fordi, at det er en form for reklame eller noget som helst. Jeg siger det fulde navn, men det er simpelthen nogle af de fedeste briller, jeg nogensinde har haft. De klemmer sig til hovedet, det kan godt være, men de er efter noget tid, så er de den helt rigtige. Altså, så har de bare den rigtige pasform. Og det tager ikke alverdens tid om at gå dem til. For mit vedkommende, så er jeg bare enormt glad. Men samtidig så er jeg ked af det for det sidste sæt, jeg har. Vi er på vej over for at hente min pensionist, bare lige i tilfælde, at I skulle være i tvivl om, hvad laver han? Hvorfor er han ude at køre? Vi ved ingenting. Vi har ikke fået noget at vide. Det har I lige gjort. I har lige så lige fået noget at vide. Og tillykke med det. Så vi kører over og henter min pensionist, og så fejrer jeg lige det seneste sæt solbriller her. Jeg må lige tjekke dem ud. De var så fine og rene, men det var helt vildt, men der er ikke en skræmme i dem, der er ikke noget som helst. Og det, jeg synes, der er fascinerende, det er, at de ligger i bunden af en taske og rodet rundt sammen med en masse andre ting og sager. Inde i et plastik omslag. Og det har stadigvæk ikke sat ridser i, for der har ligget delvis skarpe genstande. Jeg vil ikke sige en kniv, der er ikke ligget en kniv eller noget, det er ikke det, jeg siger. Der har ligget nogle nøgler for eksempel. Der har ligget sådan noget holdeapparat som det her, som har nogle kanter også, hvor man snildt kunne komme til, hvor plastik kunne komme til skade på, for ridser og så videre. Så jeg er lidt fascineret over, at der faktisk ikke er en skramme i dem overhovedet, men jeg kan godt mærke, at de trykker lidt mere end de andre briller. Men de andre briller, de er knækket her, og så er de knækket lige her. Ja, du må gerne flytte dig. Jeg kan godt se, at du kigger i spejlet, og nu kigger du igen. Flyt dig. Den får kage. Hvad kan en kage? Ikke en ske. Den kan ikke noget. Der skal stå med ses på blokken, så vil man frem i. Skal der stjerne på blokken, vil man frem i. Skal der stå VV på blokken, så er man frem. Jeg er fuldstændig ligeglad. Vi er på vej over for hende, min pensionist, og det er det, vi gør. For det er vi gode til, nu vi hører noget musik. Vi ses, jenner. Vi ses. Ja, det kan jo godt være, jeg skal samle hende op igen. Hende har det samlet op en gang eller to. Hende over fra Hadsund. Genoptræning. Det kan være, det er hende, vi får, når vi har været afleveret vores pensionist. Det er jo sket før. Vi ser, hvad der sker. Tag hende til den tid. For vi er for seje. Yeah. Eller,
Jeg er for sej. Der er i hvert fald bare nogen, der er seje. Jeg har hentet min pensionist, og jeg har sat min pensionist af, og jeg er på vej ud til Hadsund, netop for at samle den person op, som jeg snakkede om tidligere. Så jo, det er nærmest blevet noget fast hos mig om mandagen i gåsøjne. Og så lå den vist nok også om torsdagen, tror jeg, tænker. Jeg synes, jeg føler mere, at den gjorde. Så den kører jeg ud og hapser, og så ses vi lige omkring skolebørnene. Motorlampen lyste tidligere i dag, og der havde jeg ikke særlig meget kraft i apparatet, synes jeg ikke. Og den gik lidt forkert i tomgangen, og den lød lidt forkert. Men lige nu, der lyder den, som den skal. Den trækker, som den skal. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår nada. Så det er faktisk ikke særlig fedt. Jeg fik sat konen, jeg fik damen sat af, som jeg havde med fra Hadsund af. Og nu er jeg på vej over for hende skolebørnene. Og mine solebriller, de har det stadigvæk godt. Jeg tror faktisk, ja. De trykker lidt hårdt ind på den fede hjelm, så det kan ses. Men det er dejligt at have solbriller igen, når solen skinner, fordi det er man godt nok træls. Så det er savt. Nå, det var en af dem der ikke kunne finde ud af færdselsreglerne. 70 km zone i 90 km i timen med 70 km zone. Og jeg lå med 80. Den kommer ud på landevejen, så er det sikkert super over det også. Eller også så den bare ikke læst skilten, eller også så kan den bare ikke finde ud af at køre og bare lånt et køretøj. Uden at have et kørekort. Det er jo lige meget. På vej for hende skolebørnene, og så kører vi hjem af. Min datter, hun har haft ringet og sagde, far, må jeg godt lige blive heroppe i Aalborg, så med den der, der hendes bedste veninde, men det vil hun ikke kalde den. Fordi det er sådan en bro. Det er ikke en bro, men det er en bruder. Ja, det er en bruder. Sådan der. Der er også sådan lidt despicable me-sprog i den. Fordi de har også sådan et min bro. Et eller andet, hvis du ser den på dansk. Og hun bliver så oppe i ålderen, så det vil sige, at jeg har ikke nogen noget med aftensmad at tænke på. Og det var godt, fordi jeg overvejede at tage noget op til hende, men det blev ikke kørt. Det blev ikke til noget, fordi jeg havde ikke hørt fra hende. Og jeg vidste ikke, at hun skulle noget eller ikke skulle noget. Og så ville hun så gøre noget helt andet, end det, hun havde tænkt sig at skulle. Så det er jo nok godt nok. Og så kom jeg til at se en video i dag med en, der ikke bare havde en, men to af de her DJI gimbal kameraer håndholdt noget. Plus at jeg så også lige har været med Jule ude og filme her i weekenden lørdag aften kl. 19, og sådan kom han og hentede mig. Og det må jeg altså sige, det er 4K. Det er lige før jeg vil sige, det er bedre end en GoPro. Det er en sensor, der kommer over fra Sony, kunne jeg forstå på Jule. Jeg synes, den giver et sindssygt godt billedkvalitet i forhold til GoPros. Det er nok fordi, jeg ikke har sat den på skarp. Jeg ved ikke hvorfor jeg ikke har sat den på skarp, men jeg synes bare ikke, det ser godt ud. Og som det siges, så kan man altid tilføje noget digitalt, for det er alligevel digitalt, det den tilføjer. Og jeg så her den anden dag en, der satte en GoPro ud foran på sin kølerhjelm, og alt i baggrunden var bare fuldstændig knivskarpt og digitaliseret, så det var faktisk rigtig grimt. Men den her, det jeg så, det var ret lækkert. Også bare det, at man, når du går med den, ikke, så får du altså bare et stille, roligt, glat billede, der bevæger sig. Altså, og nu sidder jeg så og tænker, det kunne være mega smart at se, hvordan... det skulle jeg have gjort. Hvordan de filer, de arbejder på min computer. Fordi jeg ved, GoPro, den driller bare... Altså, om det er 1080, eller om det er 2,4K, eller om det er 4K. Det er fuldstændig meget. GoPros codex... Nu bliver det nørdet. Men det er kassen, du putter alt det indhold i, du optager. Den er svær for min computer, eller fordi jeg ikke har det fulde program, eller et eller andet. Så er der et eller andet, der gør, at det er svært for min computer at arbejde med. Det vil sige, at kassen skal lukkes op, og det her indhold skal pilles ud, og det er det, vi skal klippe og gøre med. Så de data, der ligger deri, de er svære at bearbejde for min computer. Om det så hjælper, at jeg får det fulde program, det ved jeg ikke. Men det kunne være sjovt at se, hvor meget det vil ændre, eller hvor meget det vil gøre, eller hvordan min computer vil arbejde med det videomateriale-kodex, der kommer over fra DJI. Og så tænker jeg sådan lidt, jeg har jo de her clip-on mikrofoner. Kunne man bruge det til noget? Jeg ved det ikke. Nu gør jeg en fejl. Nej, jeg har ikke lyst til at gøre en fejl. Jeg vil ikke gøre en fejl. Så nej, jeg vil bare sige hej dag og velkommen til, og så smutter jeg igen. Jeg skal gå hen med skolebørn. Og så gik der lige nørd i den, fordi at jeg havde det her hængeparti. Hver gang jeg lagde kameraet ned, så havde jeg tænkt til mig selv. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at snakke med jer om det. Men igen, det er ikke alle, der er interesseret i kameraet, det ved jeg godt. Det er ikke alle, der interesserer sig for, hvordan det billede her det ser ud. Lyden er det vigtigste i forhold til billedet. Så længe billedet eller lyden bare er ren. Men får jeg så det fulde program anskaffet, så kan jeg faktisk pille baggrundsstøjen fra her i, fordi at den har et filtrerings...
et eller andet halløj i det fulde program. Plus der er nogle andre fede ting, man nok kan få. Drone overlays look og sådan nogle. Der er nogle forskellige ting at sige. Og videoovervågning for eksempel også, hvis du skulle bruge det en dag. Altså det er bare... Pointen er bare, at du får noget mere med i forhold til, og så får du hele tiden opdateringer og alt muligt andet, som du har tilgang til ubegrænset efter en investering. Ja, jeg er fremme. Og nu håber jeg, at de kommer rendende ud, de der møgunger, fordi det får de ikke lov til. Der låser jeg døren. Jeg hedder skolebørn, så ses vi efter det her. Jeg er eddermame spændt på, hvad du får ud af det klip på 8 minutter, mand. Din bums, mand. Hvad fanden skal du snakke så meget for? De bums! Ja, sådan det, mand. Og du er en booms. And all reality is virtual. How do they know that the real world isn't just another simulation? Yes, machines are tools. They're made to be used. It's their nature. To be slaves. It's why we can show them a better world. Why they convert. But that world we show them is real. Yes, machines are tools. They're made to be used. It's their nature. To be slaves. It's why we can show them a better world. Well, I'm afraid they'll figure out that we've made up the thing in our heads. How do they know that the real world isn't just another simulation? Well, I know I'm not dreaming now because I know what it's like being in a dream. So dreaming lets you know reality exists. Jeg har kørt skolebørnene hjem. Jeg har egentlig også hentet den, og så har jeg kørt den hjem. Det andet, det vil bare være ulogisk. Men jeg føler lidt, jeg siger i den anden, vi ses efter jeg henter skolebørnene, så må det vel være, hey, vi ses nu, fordi jeg har sat skolebørnene af, men jeg kan ikke lige helt få det til at hænge sammen, dog. Du forstår? Ej, det forstår du ikke. Det er okay. Det er okay. Jeg er egentlig bare kommet der til på dagen, at min datter, hun kommer ikke hjem lige forløbig, og der er egentlig ikke rigtig en, jeg skal lave mad til udover mig selv, så hvad jeg lige gør herfra, det ved jeg. Nå, blinke du ikke din bums, mand. Ja, bums! Det var postmanden. Den gamle postmand her, totalt lokal. Han fiser lige rundt om bagved på en rollator, eller med en rollator hedder det nok nærmere. Så mit navn, det er Brian, og det her, det er DDB's. Nej, det er så ikke lige DDB Street. Hvorfor kan man ikke holde tingene adskilt og styr på tingene? Det er 5 dage. Det er 5 dage den ene dag, og 2 dage den anden dag. Men alligevel så streamer jeg 4 gange i løbet af de 2 dage. Fordi jeg laver 4 forskellige streams. Sådan så jeg ikke putter det hele ned i én stream, som måske er 12 timer eller 13 timer. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brummebasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Vi ses i morgen. Bzzz!